Jeg hedder Pernille. Det er mig, der skal have det nye hold, der hedder Musical Time. Det er for dig, der går med en skuespiller i mausen. Og det er for dig i alderen 5. til 8. klasse cirka, som umiddelbart ikke går til sang i forvejen, men som synes, det kunne være sjovt at synge sammen med andre og synge musical og Disney-ting. Der bliver masser af tid til at have det sjovt sammen. At fjolle og grine. Kom herover og have det sjovt sammen med andre. Og spille skuespil. Og lave noget fis og ballade. Sammen med alle de andre. Og mig. Det glæder jeg mig til.